I SE-koncernen er vi meget optaget af, hvordan det danske samfund udvikler sig. Der er jo to hovedtrende, vi bruger meget vores energi på. Det ene det er, hvordan får vi omlagt energisystemet fra sort til grønt. Og det andet er, hvordan vi får gjort Danmark til en digital vindernation og sikrer, at danskerne har adgang til det hurtigste internet overhovedet muligt. Og begge de her to områder definerer jo rigtig meget om, hvordan vores fremtid udvikler sig, og hvordan det vil være at leve i Danmark på meget, meget lang sigt. Og når vi taler om Big Future, så handler det faktisk om det, vi kalder stabil og vedvarende vækst. Det handler jo faktisk om bæredygtighed. Men bæredygtighed er mere end bare vindmøller. Det handler også om at finde en økonomi, der er bæredygtig på lang sigt, hvor vi kan betale regningen, og noget teknik, der er bæredygtig på lang sigt, så tingene også virker, også når vinden ikke blæser. Så derfor er vi meget optaget af det her. Præmissen er at samle nogle kompetencer blandt nogle af dansk erhvervslivs allertungeste profiler, for at inspirere andre virksomheder i, hvordan man skal planlægge sin forretningsudvikling, således at man har fokus på vedvarende vækst. Og vedvarende vækst er selvfølgelig, at det er bæredygtigt i den forstand, at det ikke belaster omgivelserne mere end nødvendigt, men ikke bare i forhold til CO2-udledning og forurening, men også tænker i de begrænsede ressourcer, jorden vil kigge ind i om 20-50 år, at virksomheder har det på agendaen, når man planlægger sin strategiske udvikling. Så hvis vi kan inspirere virksomhedsledere overalt i Danmark til at indarbejde de her bæredygtige løsninger i forretningsstrategien, så er vi faktisk meget, meget tilfredse, for det er faktisk det, der er målet med det. Vi er meget optaget af med Big Future, at det her det bliver mere bare en skåltale og et flot stykke papir. Det skal være noget, der kan implementeres i virksomhederne. Og for nogle år siden kom der en hvidbog, der definerede, hvordan en god bestyrelsesskik var i store koncerner. Vi kunne godt tænke os, at Big Blue blev en standard, en model for, hvordan man tænker bæredygtighed ind i alle koncerners forretningsudvikling. Fordi virksomhederne må steppe op og tage et større ansvar og lade være med at tænke så kortsigtet. Vi skal tænke i, hvordan vores virksomhed udvikler sig på sigt, og hvordan vi efterlader den til vores efterkommere, men vi skal også tænke på, hvordan vi efterlader samfundet til vores efterkommere. Så hvis Big Future kan danne rammerne omkring det, så synes jeg, vi har gjort en kæmpe forskel.